Baskim, du er begyndt at træne på græs igen for første gang i knapt 8 måneder. Hvordan er det? Jo, men det er fantastisk derude, og det er lidt anderledes, end man har været vant til de sidste 8 måneder. Men det er dejligt at være ude at træne, og man skal lige tage det lidt stille og roligt, fordi man vækker lidt for meget, tror jeg, her i starten. Hvad betyder det for dig at ligesom nå den her minipæl med at være tilbage på træningsbanen? Jo, men det betyder meget. Det er det, man har sigtet efter i så lang tid, og så at kunne komme ud nu, det er en dejlig følelse at kunne komme ud og spille lidt med bolden. Du har så knoklet indendørs i mange måneder lige siden efteråret, da du blev skadet igen. Hvordan har den her genoptræningsperiode været for dig? Jo, men jeg synes faktisk, det har været efter anden operation har det været rigtig godt. Jeg har fået lavet en masse og føler mig stærk. Og selvfølgelig har det været kedeligt en gang imellem og været nogle hårde dage nogle af gangene, men alt i alt synes jeg, det har været fint, og jeg har fået masser af hjælp. Og her til sidst har der været mange dernede, jo, så det har været endnu bedre. Ja, du er blevet joined lidt dernede. Hvordan har I ligesom hjulpet hinanden, og hvordan har I hjulpet hinanden med at holde humøret op? Jo, men det hjælper dig lidt, og der selvfølgelig er det ikke en god historie, at vi er så mange dernede, men det hjælper dig lidt på humøret, og det giver dig lidt ekstra grej dernede, når man ser, at der er lidt flere folk dernede. Hvad er så næste skridt for dig? Jamen, næste skridt er selvfølgelig at komme mere ud på banen og blive mere sikker derude og mere rolig omkring det hele og være dygtig omkring de ting, der foregår derude, og så selvfølgelig at komme stille og roligt mere med i træningen og lave nogle flere ting derude. Hvordan er motivationen for at vende tilbage? Ja, motivationen er kæmpe. Jeg kan også mærke det derude. Jeg har masser af energi, og nogle har været lidt for meget, så der er masser af motivation. Hvornår håber du på at kunne være i aktion på banen igen? Det er svært at svare på, men hvis alt går som det skal, så og knæet reagerer godt på al den træning, der bliver lavet her, fordi der bliver bygget meget på her på det næste stykke tid, så håber jeg i hvert fald i starten af sæsonen. Hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig til at komme i kamp. Hvordan bliver det, tror du? Ja, men det bliver stort, og det bliver godt, og også fordi det har taget så lang tid, og jeg har været igennem så meget de sidste måneder, så det bliver fedt at komme ud og spille. Kampen sparkes i gang af Unibet.